fucking taber. Ej, jeg bænker 300. Jeg håber ikke, de så for meget. Var det pinligt, at jeg skulle falde lige foran skolen? Jeg skal også skutter. Jeg skal også rejse den op. Den virker virkelig ikke til noget som helst. Og støttefoden, mand. Lort. Kom nu. Ja. Det gør godt nok ondt. Og jeg har lige fået nye bukser. Hvad så er det nogle damer, der er her, eller hvad? Ja, jeg får noget skråd. Ja, nu kommer taber. Nu kommer. Gå væk med. Smut pomfrit. Hey, gå væk. Flyt dig. Kæften taber. Styr dig. Tak. Sidder der nogen her? Ja, en taske. Skrid. Fuck af. Du får ikke flere penge, og jeg har sagt det før. Lad være at rive i mig. Du kan selv kigge herinde på min banko. Jeg har ikke... Giv mig nu dine fucking penge. Hallo, kom og hent hende, mand. Væk. Er det nu, eller hvad? Ja, nu? Okay, gør den. Ja, det er kraftigt. Ja, du kommer med her. Hey. Nej, du kommer med her. Hey, kom nu bare. Ja, du kommer bare med her. Kan du ikke lige Hey, hvad laver du, mand? Kom med her for helvede. Det er pengotid. Kom med her, mand. Vi skal ind i skoven. Ja, vi skal ind i skoven. Så smut med dig. Jeg gider ikke se dig her mere. Pingo Boy! Du har ikke nogen penge! Så må vi tage mig hug af!